Hvor er Butcher? Bagved mig. Der er så mange hunde, ikke har Butcher. Ja. Er det stress? Nu er jeg 5 nu. Nej, hvorfor du åbner din mund hver gang? Du lugter dårligt. Ja, hun lugter forfærdeligt. Det ved jeg ikke, hvorfor hun lugter sådan. Det hun er et lort, jo. Hun har jo et de små valpes lorte i lang tid. Nå. Og hvor langt kører? Se, hun ligger så ned lige når du kommer, Butcher. Så ligger hun så ned. Hun ligger så ned lige så snart du kommer hen. Butcher. Men du har opdraget på alle de andre, ikke også? Det er svært at dele mere plads. Der er huset simpelthen ikke stort nok til 5 hunde, vel? Jeg er fri i morgen. Er du fri i morgen? Ja. Nå, det er dejligt. Det er også før. Der er heller ikke nogen børnehave. Nej, det er ikke. fri. Ja, dig vil jeg gerne kysse. Jeg bliver ked af det. Er du okay, eller Mila? Skal jeg tage Mila med udenfor? Hvad? Tror du, det hjælper, hvis jeg har hende og Butchok med ude, hvor de andre ikke er der? Ja. Så kan jeg lige tage Butchok i snor, og så lukke Mila ud. Ja. Hvad er Butchok? Nej, så Butcher kan ikke løbe rundt. Nej, men altså det er for at styre, så Butchok ikke tonser hende. Nå. Så går jeg med rundt. Ja. Tandløs! Så der Butcher og hæng der på den der... Nej, altså jeg styrer Butchok. Nå, okay. Så Ja. når Mila kommer for tæt på, så kan jeg styre, at Butchok ikke går i kød på hende. Ja. Fordi så kan jeg lige tage Mila med ud og tisse og eventuelt også Butchok. Det kan være, det hjælper Butchok lidt, når alle de andre hunde ikke er der. Ja. Er det koldt udenfor? Det er 14 grader, så jeg er lidt køle, men ikke, man kan godt gå derud med jakke. Du skal have jakke på. Overtøj. Du skal have overtøj. Godt med lidt vand i kaffemaskinen. Jeg skal nok gøre det. Og rense lidt på tingene der væk. Tina, det er lige Butchoks tur. Og så Mila får lov til at løbe fri. Luk bare ud på det andet side, så han kan gå selv. Nej, det er for, at de andre ikke skulle gå i kødet på hende heller. Jeg skal kun have Butchok og hende med ud. Nå, så kommer det ikke med. Så bliver jeg. Bliv. Så bliver jeg. Hun er dygtig. Nå, Det var fordi de andre var der. Der skete for meget. ja. Ikke? Ja. Godt prøve at lukke de andre ud lige om lidt. Skal jeg prøve? Ja, jeg lige have hende der til sidst først, og så kan du gøre det bagefter. Prøv at slippe Butchok nu. Nej, fordi hvis du lukker de andre ud, hun bliver arg igen. Nå, okay. Jeg skal lige prøve. Så lukker jeg dem ud. Ja. Så. Det kan ikke det hjælper, hvis det er bare ud. Hun laver en lille lort der, her. Hun har lavet lort. Ja, nu. Ja, Tandløs!
lidt for tidligt. Tag løs. Far. Er det en pige, den der? Kan du tage dem herud, så jeg kan tage video? Hun er sjov. Hun var da også nysgerrig omkring Butchak. Okay, hun leger. Tandløs. Jeg tror, hun protekter. Jamen, det tror jeg, det gjorde hun mod Nova lige før, nemlig. Så det tror jeg også. Men hun lægger hende også ned. Ja. Ja. Se, hun har lagt sig ned på ryggen, Butchak. Du er dygtig, ja. Du er dygtig. Jeg har nogle sådan nogle her. Ja. En kød. Dygtig. Ja. Sæt. Ja, du skal sætte. Du er ikke særlig dygtig, så du må gerne sætte. Sæt. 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 Nå, Peanut, hun er sikker. Ja. Mila, sæt. Hun er dygtig. Og Butchak, kun giver en gang til Butchak. Butchak. Ja, Butchak. Sæt. Hvad tager den her på? Han er helt rundt med det. Mor i lomme. Det kan være, at jeg skal have sådan en spand med mig. Ej! Ja, hun er lidt for nysgerrig, var Butchak. Hvis jeg lægger den her. Prøv lige prøve at slippe Butchak nu. Jamen, det er fordi, hun har fokus på mig nu. Du kan se, at hun snapper stadig efter hende. Jeg vil helst ikke. Ja. Jeg har ikke lyst til at give slip på Butchak. Det kan jeg mærke. Det er fordi, de er mange hunde. Der er for mange.